Den dag, hvor Ronaldinho viste Neymar, hvem der er den bedste, var et sandt fodboldshow med en historisk comeback i modstanderens stadion, et hattrick af Ronaldinho og endda et mål af Neymar, der blev kåret til årets smukkeste mål. Denne historiske kamp fandt sted den 27. juli 2011 i en spændende kamp mellem Flamengo og Santos i den 11. runde af det brasilianske mesterskab. På den ene side var Neymar Jr. kun 19 år gammel, på højdepunktet af sin karriere hos Santos, betragtet på det tidspunkt som det største brasilianske fodboldløfte. På den anden side var veteranen Ronaldinho Enoctredive år gammel i slutningen af sin karriere, efter at have vendt tilbage til at spille i Brasilien efter en periode med op- og nedtur i Europa. Det var den perfekte kontrast mellem to spillere fra forskellige generationer. Mens Neymar var på toppen og stadig stigende, stod Ronaldinho over for alderens udfordringer. Alligevel var forventningerne til denne kamp høje. Trods alt var to fodboldgiganter ved at mødes, og det, der blev set på banen, var et sandt show. I kampens start dominerede Santos med Neymar i topformspillet. Allerede i kampens 4. minut mister Flamengo bolden på midtbanen, og Santos starter et angreb. Neymar modtager bolden og formår at drible sin modstander, før han sender den til midtbanespilleren Elano, der hurtigt spiller den til angriberen Borges, som kontrollerer bolden og skyder den i nettet helt op i hjørnet. Før en 5 minutter af kampen var gået, og før Ronaldinho overhovedet havde rørt bolden, havde Neymars hold allerede scoret det første mål. Flamengo forsøgte at reagere efter at have indkasseret målet med et samspil, hvor Ronaldinho sendte bolden tilbage til angriberen Luis Antonio, men det lykkedes ikke. 10 minutter inde i kampen laver midtbanespilleren Elano en fejl ved at sende en tilbagelægning, som ender lige for fødderne af Ronaldinho, der ikke tøver med at gå til angreb mod de modstående forsvarsspillere. Han viste sin genialitet ved at drible forbi 2 Santos-spillere og afsluttede med venstrefoden lige op i hjørnet. Selvom det var et fremragende træk, var den modstående målmand godt opmærksom og formåede at lave en flot redning med fingerspidserne. Nogle minutter senere, og efter at Santos igen havde mistet bolden i forsvaret, fik Ronaldinho endnu en chance. Hurtigt kontrollerede han bolden og skabte plads til at skyde, men endnu en gang var Santos' målmand Rafael der for at forhindre Ronaldinhos mål. På det tidspunkt begyndte Ronaldinho at indse, at han ville skulle bruge mere af sin genialitet og dristighed for at overvinde den modstående målmand. Hej fodboldfan! Før du fortsætter med at se videoen, husk at abonnere på kanalen. Mindre end et minut senere beslutter Neymar sig for at træde i karakter og afbryder en modstanders pasning på midtbanen. Han vælger derefter at gå til angreb ved at spille til Ganso, som sender bolden tilbage foran til Neymar, der afslutter. Men målmanden blokerer skuddet. Bolden kommer tilbage til Neymar, som selvom han ligger ned på jorden, formår at sende en pasning til sin holdkammerat Borges, der scorer endnu et mål. Endnu en smuk spilfase orkestreret af Neymar, og denne gang med hans assist til målet. Med kun 16 minutter af spillet var Ronaldinhos hold 2 mål bagud og havde brug for at reagere hurtigt. For minutter senere havde Flamengo så sin største chance i kampen indtil da centerforwarden David modtog bolden i straffesparksområdet uden målmanden, men han roder rundt med bolden, rammer sin skinneben og går udenfor. Det så ud som om heldet virkelig ikke var på Ronaldinhos holds side. Efter dette chok, som Neymars hold havde overlevet, var det tid for ham at træde i aktion. Efter at have modtaget bolden på midtbanen, dribler han en spiller og laver en aflevering med en holdkammerat mellem de modstående spillere og går til angreb. Selvom der var 3 forsvarere fra Flamengo foran ham, besluttede han at gå til angreb, dribler og udfordre markeringen. Og med al sin genialitet trængte han ind i området og scorede et spektakulært mål. Neymar alene formåede at drible halvdelen af de modstående spillere og score et af de smukkeste mål nogensinde. Dette mål var så utroligt, at det senere vandt Puskas-prisen for årets smukkeste mål. På det tidspunkt i kampen, 26 minutter inde, med Santos foran med 3-0 over Ronaldinhos Flamengo, kunne de fleste mennesker tænke, at det ville være umuligt at vinde spillet. Men dem, der tænkte sådan, glemte, at der var et fodboldgeni ved navn Ronaldinho på banen, og så længe han var der, var alt stadig muligt. 2 minutter senere besluttede Ronaldinhos hold at gå til angreb med alt, hvad de havde, da de havde brug for at ændre spillets score hurtigt. Efter at Luis Antonio havde modtaget bolden på højre side og sendt den ind i straffesparksområdet, modtog Ronaldinho bolden lige foran mål, og denne gang spildte han ikke chancen, idet han scorede sit første mål i kampen. På grund af den ydmygende stilling ønskede Ronaldinho ikke at fejre det. Han tog bare bolden ud af nettet og ønskede at fortsætte spillet hurtigt, da der stadig var meget arbejde foran.
Dette mål bragte lidt håb til Flamengo-holdet, der stadig havde brug for at score 2 flere mål for at opnå uafgjort. For minutter senere angreb Ronaldinhos hold igen, og endnu en gang med et indlæg fra højre side scorede Flamengo endnu et mål, denne gang med et hovedstød fra midtbanespilleren Thiago Neves. Og ligesom Ronaldinho ikke fejrede sit mål, gjorde Thiago Neves det samme ved at tage bolden ud af nettet og løbe for at genstarte spillet. Spillet var intens og dynamisk, med mindre end 3 minutter af spillet allerede var 5 mål scoret. Og bare 5 minutter senere angreb Ronaldinhos hold igen, scorede et mål, der ikke blev godkendt, da det var offside. Igen i et nyt angreb fra Flamengo lavede Ronaldinho en smuk helflik inde i området til Thiago Neves, men den modstående målmand formåede at lave en god redning. På dette tidspunkt begyndte folk at indse, at en comeback fra Flamengo var mulig, og hvis Neymar ikke handlede snart, kunne tingene tage en anden vending. Og det var netop, hvad han besluttede at gøre. Da han modtog bolden midt på banen på venstre side, angreb han med al sin hastighed og endte med at blive skubbet inde i området, med dommeren dømmer straffe. Den valgte til at tage sparket var veteranen Elano, der besluttede at skyde modigt i midten med en chip, hvilket lettede redningen af Flamengos målmand, der endda jokede ved at jonglere. Dette mål kunne have udvidet forspringet og afgjort kampens retning, men en mislykket straffe som denne holdt håbet for Ronaldinhos hold levende. Kort tid efter, med få minutter tilbage af første halvleg, angreb Flamengo-holdet og vandt et hjørnespark. Ronaldinho udførte et fremragende hjørnespark. Med bolden går direkte på hovedet af hans holdkammerat David, der hættede den i mål. Første halvleg endte uafgjort 3-3, med spillet balanceret mellem Ronaldinho og Neymar, hver med et mål og en assist. Anden halvleg begynder balanceret, med begge hold, der forsøger afslutninger og har ægte chancer for at score. Og allerede 5 minutter ind i spillet besluttede Neymar sig for at træde i karakter og vise, hvorfor han blev betragtet som det største brasilianske fodboldhåb. Under et kontraststød fra Santos modtager Neymar en fremragende pasning fra sin holdkammerat, der efterlader ham alene med målmanden. Med al sin teknik og færdighed kontrollerer han bolden og skyder med stor klasse og scorer endnu et mål i kampen, hvilket udvider føringen for hans hold. Indtil dette tidspunkt havde Neymar allerede haft en spektakulær præstation med 2 mål og en assist, en præstation værdig til en ægte stjerne. Men kampen var endnu ikke forbi, og Ronaldinho kunne stadig bruge sin genialitet til at ændre kampens retning. For minutter senere, på en tilbagelægning til Flamengos målmand, havde Neymars hold næsten en chance for at udvide føringen, men målmanden var opmærksom og formåede at forhindre det værste. Kampen var intens, og 13 minutter ind i anden halvleg får Ronaldinhos hold et frispark langt fra målområdet, men det kunne stadig repræsentere en stor trussel, da det var Ronaldinho, der tog frisparket. Han vælger at sende et indlæg, og David, der allerede havde scoret med hovedet i kampen, laver en god hovedstød, men Santos' målmand formår at redde. For minutter senere forsøger Ronaldinho efter at have modtaget bolden på midtbanen en individuel dribling forbi flere forsvarsspillere, men da han nåede den sidste forsvarer, mistede han bolden. Ronaldinho syntes fast besluttet på at vinde denne kamp, villig til at gøre alt, hvad der var nødvendigt for at opnå dette. Det tog ikke lang tid før Ronaldinho og hans hold lavede endnu et offensivt spil med Ronaldinho, der afsluttede, og bolden ramte en forsvarsspiller, og bolden gik til Thiago Neves, der var offside. Dette var allerede det andet mål for Flamengo i kampen, der ikke blev godkendt på grund af offside, men det syntes ikke at ryste holdets tillid. Kort efter forsøger Ronaldinho endnu en offensiv manøvre med en pasning, der endte med at være for kraftig. Med hvert minut, der gik, synes Ronaldinhos Flamengo at være tættere på at udligne kampen, og det var netop det, der skete, da Ronaldinho modtog bolden nær det modsatte målområde og forsøgte at drible forbi forsvarerne, men endte med at blive tacklet. Den afstand på kun 19,9 meter repræsenterede en stor fare for modstanderne, fordi den, der skulle tage frisparket, var Ronaldinho, en af verdens bedste frisparkskyttere. Og med al den dristighed og personlighed, som kun Ronaldinho har, beslutter han sig for at skyde frisparket under muren i det øjeblik, hvor de modstående spillere hopper i det, de tror, det ville være en høj afslutning. Resultatet blev et fantastisk mål af Ronaldinho, der endnu engang opnåede uafgjort for sit hold. På dette tidspunkt i kampen var opgøret mellem Neymar og Ronaldinho igen balanceret, med hver især havde scoret 2 mål og lavet en assist, en spektakulær præstation af dem begge. Hvis kampen sluttede sådan, ville det allerede være en vidunderlig kamp,
men skæbnen var ved at vælge en vinder af denne duel. Neymar ønskede også meget at vinde, og han forsøgte endda et individuelt gennembrud på venstre flanke, hvor han udfordrede modstandernes forsvar og faldt inden for området. Men denne gang blev der ikke dømt noget frispark. For minutter senere forsøgte han endnu en individuel manøvre, driblende gennem midten, men endte med at blive taklet af Flamengo-spillerne. Neymar fortsatte med at insistere, og da han modtog en bold inde i området, kontrollerede han den og skabte plads til at afslutte, men hans skud gik udenfor. Kort efter forsøgte Neymar endnu en individuel manøvre, driblende forbi en forsvarsspiller og skød igen udenfor. Til trods for Neymars fremragende præstation, havde skæbnen reserveret denne aften til Ronaldinho 3 minutter inde i anden halvleg. Under et kontraststød fra Flamengo modtog Ronaldinho bolden umarkeret, spildte ikke chancen og scorede sit 3. mål i kampen. Folk kunne ikke tro, hvad der skete. Ronaldinho havde lige scoret et hattrick i en kamp mod Neymar, som begyndte med, at hans hold var bagud med 3-0. Det lignede et filmmanuskript, men det var virkeligt. Efter denne historiske comeback formåede Ronaldinhos hold at holde spillet i 13 minutter, indtil kampen sluttede og forseglede en 5-4 sejr over Neymars hold. Denne dag gik ind i fodboldhistorien som den smukkeste kamp i det brasilianske mesterskab. En historisk duel mellem to af de største brasilianske spillere nogensinde, men med Ronaldinho, der viste, hvem der er bedst. Til trods for nederlaget blev Neymar stadig belønnet med Puskás-prisen for årets smukkeste mål. Han indså også, at han havde brug for at forbedre sig meget for at nå Ronaldinhos genialitet, som selv ikke på sit højdepunkt formåede at vise verden, hvem der er den sande konge af driblinger. Og hvis du kunne lide denne historiske kamp, vil du også kunne lide at se den dag Neymar og Cristiano Ronaldo mødtes for første gang. Klik på videoen, der vises på din skærm, og se Neymars spektakulære præstation, der spiller for Barcelona mod Ronaldo i Real Madrid. Jeg venter på dig der.